se, hvad skal vi... Nå, det er til... Kan vi ikke tage den ind anden, den her? Den skal op til Peder Nørgaard. Så skal det være den lille lyserøde her. Ja, den lyserøde der, ja. Glasuren, der er noget glasur. Har du lavet den færdig? Nej, ikke endnu. Nå, så ser jeg for den færdig der. Det skal være noget med penicillin i, og noget med det her personlighedsspaltende stof, der hedder etikyllefilifilikalafiliskerfabesafab. Hvad er det hedder? Folk forstår ikke fremmede ord, så du må sige noget andet. Men det hedder noget, jeg læste i avisen i går. Det er noget, som altså får væggen til at gå frem og tilbage, som danner en ny personlighed. Vi har nok at tage. Gå bare videre. Der er et her, det er ikke grønt, så skal vi løbe det. Er det til Hanne Butz? Ja. Ja, hun er meget sød, ikke? Jo. Ja, så lige inden det. Ja, hvad? Nå, er det for sent, synes du det, at sende påskæg nu her, anden påskdag? Hvad så med det lille sorte for? Kan det pakkes ind? Ja, det kan sagtens. Så kan du sende det til Axel Larsen. Det ved jeg sgu ikke. Jamen, så er det lille hvide lam. Nej, hør. Du kan sende ham den begge to, så kan han selv vælge. Nej, han kan selv vælge måske, ja. Hvorfor skal vi sælge? Hør nu her, du, hvis jeg sender nogen som... Altså, de her påskæg, den skal vi sende for, at de har for smag på noget, ikke? Det er ikke bare for, at de skal, altså dø og forgiftes. Der er nogen, man sådan, jeg vil gerne vil se udryddet, men der er altså nogen, man gerne vil give noget, så de bliver strammet op. Det er det, vi trænger til hjemme, synes du ikke det? Tror ikke, vi trænger til at stramme det hele op? Jamen, så kan de jo bare høre med nu i radioen. Ja, ja, det er det, ja. Ja. Jeg ved ikke rigtigt med det der, for jeg ville godt tænke mig at lave program 4. Hvad vil du putte i det så? Der vil jeg gøre det, at jeg ville forsøge på at samle noget, som man altså noget helt, altså jeg prøver på at lave noget, som man er interesseret for radioen igen. For det er, når jeg snakker med mine cigarhandlere, som jeg sætter stor pris på og så videre, så hører de altså ikke andet end en grød ud af højtaleren, fordi de er slet ikke klar over, at der er nogen, der sidder og laver nogle programmer, som virkelig er gode. Det synes jeg nemlig, de er nogen af jer til. Altså dem, der sidder og laver programmerne i program 1 og 2. Altså musikafdelen, hvad det er, ikke? Det er fordi, de ikke synes om det. Det var ikke så godt. Hvem er det, griner? Ja, det er Sørensen. Hvem er Sørensen? Hyænen Sørensen. Hold nu af for saten, du. Men jeg kan høre, vi ser videre med det her. Det går ikke. Kom nu, vi ser. Hvad er det, der er for? Lad os nu lige se. Du ved, altså, når man nu sidder og gør noget som det her, så siger man altid, at man skal sende noget til politikerne, ikke? Har det noget om det? Det er altså et kærkommende emne. Der er så mange rigtig røde, ikke? Ja. Ja, det er selvfølgelig nok. Hvem kan du virkelig ikke lide? Jeg kan ikke lide... Ja, hold nu op for fanden. Gå hen og læg dig! Læg dig! Nå, det ved jeg, altså nu er det fortvivlet. Nu har vi ham herinde, og vi kan ikke lukke ham ud. Jeg kan ikke lide politikere. Men hvorfor kan du ikke lide? Jeg kan ikke præcisere det. Men hvad, altså, er politikere ikke noget, der forsøger på at... Altså udnytte noget i deres eget favør. Kan man sige det sådan? Vi har demokrati, ikke? Ja, vi har demokrati. Vil du ikke fortælle mig, hvad det er? Nej, det skal du. Nej, det skal du. Men jeg kan ikke. Jamen, det er din udsendelse. Jeg vil ikke sidde og fortælle, hvad demokrati er. Der er det, jeg spørger dig, hvad er demokrati? Ja, demokrati vil altså... Hold nu op for satan! Du må ikke bære det, kan pastor Olsen ikke lide. Jamen, jeg ved, jamen, det bliver nødt til at være helt tiden generet med ham der. Nu får du ingen på tæven. Nej, jeg slår ikke på damer. Vil du så holde dig til min pakkenummer 1, så skal jeg fortælle dig, hvad du skal høre efter. Så skal jeg fortælle dig det hele. Pak ind! Ja. Det der røde æg, hvem skal have det? Jeg er ligeglad. Send det til en eller anden tilfældig person. Ved du hvad, når du... Tæller den, der tæller man to bomber. Ja. Tror de er bange? Ja, alle mennesker er bange. Ja. Er det atombomber, siger du? Nej, det var dig, der sagde atombomber. Nej, undskyld. Atombomber. Den tænker vi på hver dag, ikke? Ja, mere eller mindre. Nå, kom bare. Nu har vi pakket alle æggene ind, og så er der det største tilbage, det er tomt. Og det får du. Tak skal du have. Og det er det, der bliver tilbage. Hvad skal der være i det? Hvad skal der være tilbage, når det hele er forbi? Nå, men det hele er røget, der jorden er røget. Ja, hvad skal der så være? Nå, nu ser jeg lige klar, hvad du mener. Du mener altså, når det hele er eksploderet? Ja.
Og jeg sagde tilfældigvis... Hvor finder du det der? Fandt jeg ikke, hvor står NVB udenpå? Der står, ja, det står Niels Viggo Benson. NVB, ja. Hvad skal der så være i det? Et andet menneske. Hvad for et menneske? Et andet menneske, siger jeg. Det er snart sommer. Ja. Ja, der er endnu is. Ja. Er det is det derude? Foran og nogen. Ja, jeg ser, det er noget højere noget, det her. Ja, der er et skib der, og der er noget is. Og hvis jeg finder, se, hvad er det for noget? Hvis jeg finder det der. Hvis jeg finder det der, den bro der. Kan vi se den bro der? Der er en bro et sted. Jeg kan ikke finde det. Derude. Der. Ja. Ja, der. Det er bare en bådebro, men der ser jo helt orkester der. Gør der ikke? Nej. Jo. Kan du ikke høre det? Nej. Kan du høre det? Nej. Der er ikke noget kan orkester. Kan du se det? Nej, det er bare sådan en almindelig, lidt risikabel badebro, for der mangler nogle planker. Nej. Hold op. Der er jo værd, du, der siger. Nu vil jeg have rullet af det her møg der, for pokker. Kom her, du. Det er en ganske almindelig badebro, og den bliver sandsynligvis gjort i stand inden i sommer, for ellers falder folk og brækker ben. Det spiller nej. Der, kan du ikke se, der sidder et kæmpe orkester der. Der er mindst 70 mand i kjole og hvidt. Nej, i kjole og hvidt, nej, det passer ikke. Jo, det gør. Den er helt bar. Thank you.
noget om Parkinsons lov. Tja, hvorfor ikke? Den, der er vært for en aften, har jo lov til at ønske, hvad han vil. Men det burde måske slås fast med det samme, at Parkinsons lov om byråkratiets vækst her og i udlandet falder helt uden for rammerne af det meste af det, vi har hørt allerede i aften. Der er hverken noget absurd eller modernistisk eller uforståeligt over Parkinsons lov. Det er en lov, der er klar og logisk, og i sig ejer selve den matematiske tankes skønhed. Ja, disse indledende bemærkninger skal kun slå fast, at Parkinsons lov, om end den kan bringes i anvendelse på kontorchefer, fuldmægtige og overassistenter i vores offentlige administration, i virkeligheden hører hjemme i matematikkens verden. Det er altså en streng og nøgtern foreteelse, som ikke kan gøres til genstand for latter, hovedrysten eller medlidende skuldertræk. Men lad os komme i gang. Dog først må vi gøre en undskyldning. Oprindeligt var det hensigten at bringe et uddrag af professor Parkinsons egen bog. Vi sendte derfor for et par dage siden et derom affattet memorandum til radioens bibliotek, men modtog til svar meddelelse om, at professorens bog desværre ikke forfandtes, men at man straks havde viderebefordret vores rekvisition til Frederiksbergs kommunebibliotek. Dette udmærkede bibliotek har imidlertid nu adviseret os om, at Parkinsons lov for tiden er udlånt, men da låneren har overskrevet den for bogen gældende tidsfrist, er der udsendt hjemkaldelsesadvis til den pågældende. Når bogen derefter afleveres, vil Frederiksberg Kommunebibliotek tilsende os meddelelse om, at den nu er hjemme, hvorefter vort bibliotek vil fremsende rekvisition til vores ekspeditionsafdeling med anmodning om, at bogen måtte blive afhentet af et bud snarest muligt. Og derefter vil vi, når bogen efter budets hjemkomst er blevet krydset af på listen over indkommende forsendelser, få meddelelse om, at den nu vil kunne fås udleveret fra vort bibliotek i tiden fra kl. 10 til 16 og naturligvis mod behørigt udstedt kvittering. Men så langt er vi altså ikke nået endnu, så vi er nødt til at klare os her i aften uden bogen og blot rekapitulere lovens hovedindhold efter hukommelsen og de eksempler på lovens gyldighed, som vi har for øje i vores nærmeste omgivelser. Altså, Parkinsons lov fastslår, at arbejde udvider sig indtil det udfylder den tid, der er til rådighed for dets udførelse. Jeg gentager. Arbejde udvider sig indtil det udfylder den tid, der er til rådighed for dets udførelse. Med andre ord, et offentligt kontor har ikke en bestemt, konstant arbejdsmængde, det skal igennem ved hjælp af så og så mange embedsmænd på så og så mange timer. Det er lige omvendt. Arbejdsmængden er helt flydende og varierer i overensstemmelse med det antal embedsmænd, der er ansat til at udføre det, og den energi hver især lægger i deres arbejde. Men lad os demonstrere lovens gyldighed med et praktisk eksempel. Lad os tænke på den distingverede herre med mappe, som vi hver dag kan se i S-toget på vej til og fra arbejdet. Det er fuldmægtig Andersen, en pålidelig og pligtopfyldende embedsmand, som er avanceret til fuldmægtig, fordi han har årene og erfaringen dertil. Fuldmægtig Andersen sidder helt alene i sit kontor og passer sit arbejde. Men her på det sidste synes han, at han er blevet overbebyrdet med arbejde. Om arbejdet virkelig er vokset, eller om det er hans egen arbejdsevne, der er aftaget, er ganske ligegyldigt. Fuldmægtig Andersen beslutter sig til at gøre noget ved sagen. Men hvad? Ja, der er tre muligheder. Fuldmægtig Andersen kan tage sin afsked, fordi han finder arbejdsbyrden uoverkommelig. Men så noget gør man ikke, for så fortaber man pensionsretten. Fuldmægtig Andersen kan gå til sin kontorchef og foreslå, at han får lov til at dele sit arbejde med sin kollega Fuldmægtig Bensen. Men den løsning er også udelukket, for Fuldmægtig Bensen har karriere på hjernen og ville, hvis han fik lov til at dele arbejdet med Andersen, blive en farlig konkurrent til kontorchefposten, når kontorchefen engang går af. Så er der kun den tredje udvej tilbage. Fuldmægtig Andersen beder om, at der må blive ansat ekstra personale til at hjælpe ham med arbejdet. Nu er der dem, der ville mene, at Fuldmægtig Andersen i disse sparetider måtte kunne nøjes med at få en ung, dygtig assistent. Men den går ikke. Hvis Fuldmægtig Andersen kun fik én assistent, ville denne hurtigt blive så fortrolig med arbejdet,
at han med tiden ville kunne dukke op som lige så meget af en konkurrent til kontorchefposten, som fuldmægtig Benson ville have været. Så fuldmægtig Andersen beder om og får to assistenter. To unge mennesker. Lad os kalde dem hr. Christensen og hr. Danielsen. Mellem disse to deler fuldmægtig Andersen arbejdet på en sådan måde, at ingen af dem har kendskab til det hele. Hverken Christensen eller Danielsen har det samlede overblik. Men til gengæld holder de hinanden i skak af frygt for den andens forfremmelse. Dermed er første halvdel af Parkinsons lov sket fyldest. Nemlig den del, der fastslår, en embedsmand ønsker at forøge antallet af underordnede, ikke af konkurrenter. Nu kommer vi straks til anden halvdel. Det er den, der fastslår, at embedsmænd skaber arbejde for hinanden. For der vil ikke gå ret længe, før assistent Christensen kommer til fuldmægtig Andersen og siger, at han nu er ganske overbebyrdet med arbejde. Og fuldmægtig Andersen vil forstå ham. Assistent Christensen vil blive forfremmet til overassistent og få to assistenter under sig. Mindre end to kan ikke gøre det. Vi ved allerede hvorfor. Og dermed gør assistent Eriksen og assistent Frederiksen deres entré. Men se, fuldmægtig Andersens venstre hånd, assistent Danielsen, vil naturligvis ikke finde sig i at blive forbigået. Han vil også være overassistent og have to assistenter under sig. Og det får han. Fuldmægtig Andersen må jo for enhver pris bevare magtbalancen mellem Christensen og Danielsen. Og desuden vil han, når først han har skaffet sig seks underordnede, være næsten sikker på at blive forfremmet til kontorchef. Man kan faktisk ikke komme udenom ham nu med den organisation, han har bygget op under sig. Så vi skal lige sige goddag også til Danielsens nye medhjælpere, assistenterne Georgsen og Hansen, før vi går videre til arbejdsgangen i denne pyramide. Nu skal der nok være nogle naive sjæle, der kun har hæftet sig ved, at fuldmægtig Andersen har skaffet sig en række medhjælpere ved navn Christensen, Danielsen, Eriksen, Frederiksen, Georgsen og Hansen. Og at der altså nu er syv mand til at udføre det arbejde, som før blev udført af én. Men det er helt forkert. Arbejdsmængden er, i overensstemmelse med Parkinsons lov, vokset til det syvdobbelte. Eftersom hele pyramiden er bygget op med det formål, at alle skal holde alle i skak, er der indført en arbejdsdeling, som medfører, at sagerne skal ekspederes gennem alle instanser. Den ene har myndighed til at koncipere svarskrivelser, den anden retter dem igennem, den tredje verificerer kendsgerningerne i sagen, den fjerde indhenter oplysninger i et andet kontor til brug for sagens behandling, osv. osv. Og det er ikke blot denne arbejdsdeling og udspecialisering, der har medført en øget arbejdsbyrde. Et særligt kendetegn ved en sådan pyramide er, at kommandovejen skal overholdes. Assistent Georgsen må ikke kommunikere direkte med fuldmægtig Andersen. Han skal huske at lade sagerne passere gennem sin nærmeste overordnede. Og assistent Danielsen må have hånd i hanke med, hvad hans underordnede foretager sig, for det er jo ham, der bærer det fulde ansvar over for fuldmægtig Andersen. Men selv alt dette ekstra arbejde ville ikke være nok til at motivere ansættelsen af hele seks assistenter. Der er der også en grund mere. Den væsentligste. Som det fastslås i Parkinsons lov, embedsmænd skaber arbejde for hinanden. Dermed hentydes til det arbejde og alle de problemer, som den blotte eksistens af alle disse embedsmænd skaber. Memoranda i en uendelig strøm glider op og ned af pyramidens kommandoveje, og et væld af dem drejer sig om selve pyramidens interne struktur. Det kan være spørgsmålet om feriegodtgørelse til assistent Frederiksen, om udetillæg til Danielsen, der for en tid har været udlånt til et kongresarbejde, om et nyt skrivebord til Eriksen. Ja, det kan også være en fortrolig forespørgsel fra fuldmægtig Andersen til overassistent Danielsen om, hvorfor Georgsen og Hansen ikke er på talefod længere. Der er mange ting at tage vare på i en stor organisation. Og ingen ved det bedre end fuldmægtig Andersen, der startede det hele for at blive aflastet. Men nu er belastet med arbejde som ingensinde før. Træt og udslidt er han den sidste, der forlader kontoret om aftenen. Og når vi nu finder ham i S-toget på vej hjem, er det med to mapper. To mapper fulde af sager, som han må igennem inden sengetid. Men fuldmægtig Andersen beklager sig ikke mere.
Nu er han sikker på kontorchefposten, når kontorchefen går af til næste sommer. Ja, det var et eksempel til belysning af Parkinsons lov. Men her til sidst må det pointeres, at det ikke er de menneskelige momenter, man skal hæfte sig ved. Det geniale ved professor Parkinsons lov er ikke, at han skildrer en udvikling, som vi jo alle er bekendt med. Det geniale er derimod, at han har opdaget den matematiske lovmæssighed, som styrer denne udvikling. Hans formel x limet 2km plus 1 divideret med n hæver menneskelivets smålighed op i matematikkens rene blå luft. Ja, ved hjælp af Parkinsons lov kan vi nu bestemme og beregne indholdet af en bureaukratisk pyramide med samme nøjagtighed, som vi ved hjælp af den pythagoræiske læresætning kan manipulere med en retvinklet trekant. Det var det, jeg mente, da jeg indledningsvis fremhævede den matematiske skønhed ved Parkinsons lov. Leif Panduro, når jeg nu endelig har dig her, så kunne jeg lyst til at spørge noget, som jeg lige har tænkt over. Jeg har jo læst nogle af dine bøger,
Blandt andet den første der af min bultand, og så også dine, i høj grad kan man lige sige, dine tv-kommentarer i Politikken. Men jeg længere lyst til at spørge dig om, når jeg nu læser de her, for eksempel de her tv-kommentarer der, så virker du virker jo sådan ret provokerende og direkte, sådan en måde at være på. Men jeg tænker mig nogle gange, at hvis du havde skrevet det samme i 45 år, så er det muligt, at det har haft sådan en anden, en mere sådan ondskabsfuld brød, en mere sådan ondskabsfuld tone over det. Kan der være noget om det? Altså, når man læser meget polemik, ja, altså, så får man det indtryk af, at den, der farer ud med udfærdet, ville se det offer eller den person, han farer ud mod, hængt. Ikke? Altså, ja. Det gælder virkelig om at nedgøre ham og hans meninger. For mig at se, som statsministeren altid siger. Jamen, det er helt i orden. Så har jeg altså den opfattelse. Jeg tænker nemlig på Aute fra Information, som farer sådan ud mod de her landsforrædere og alt det der efter krigen. Nu er det et meget prekært emne, det der. Med den store selvretfærdighed. Jeg tænker altså dit på, om han i grunden kunne undvære den. Nej. Og det tror jeg egentlig er sagen. Hvad mener du med undvære så? Ja, altså at man ofte stiller sig i relation til sine fjender på den måde, at man siger ned med fjenderne og væk med dem. Og hvis nu de ikke var der, så var vi lykkelige. Men det er jo ikke sagen. Sagen er jo den, at vi også har et forhold til vores fjender, som er meget betydningsfuldt, at vi også er vores fjendskab til vores fjender. Altså at vi, de er værdifulde for os på en eller anden måde. Du accepterer tilværelsen som den musik, den faktisk er for vores øjne, ikke? Absolut, ja. Men altså, for mig gælder det om at skildre virkeligheden i så mange facetter som overhovedet muligt. Og ja, til virkeligheden hører altså også mine fjender, og altså ikke fjender, men altså det er dem vis synspunkt, jeg ikke bryder mig om. Der mener du altså, du virkelig kan mene ganske ærligt at svare på det, at du ikke... Er du sikker på, at du ikke har tænkt over, at der var en provokation i det, for at drille nogen? Ja, det er jeg faktisk. Så det er uhyre væsentligt. Så det vil jeg nemlig gøre. Vil du det? Ja, fordi jeg er sandsynligvis mere konventionel, end du er. Så har jeg haft det der, jeg har et genstandsløst medium, musikken. Ja, ja. Det er for ingen, der kan afsløre mig. Nej. Det er min chance. Ja. Jeg er fandme blevet afsløret. For der er nogen, men jeg er bare nået dertil nu, det må jeg sige. Det er særlig for at sige noget særligt filosofisk. Men jeg kan godt acceptere de forudsætninger. Mm. Og jeg gør ikke noget ved den. Jeg vil ikke syge den ud af indtom, for at sige. Det kan godt blive, hvor de er. Ja. Jamen, du skriver, så alle kan forstå det for så vidt, ikke? Ja. Jeg synes, det er en stor fordel. Det er jo ikke altså fonetikere, kan man sige, vel? Nej, det interesserer dig ikke, sådan set. Nej, det gør det ikke. Altså, jo, måske selv lege med sproget interesserer mig. Altså, der er begreber, altså, der findes jo ord, som dækker begreber, som man aldrig virkelig er gået til bunds i, for så er ganske normalt begreber, velkendte begreber, som man gud og hver mand bruger. Det er for eksempel fædrelandskærlighed, ikke? Altså, det begreb har man jo lyst til at sætte under, du for eksempel. Hvordan vil du blive lavet med det? Ja, nu er fædrelandskærlighed et vandet dårligt. Jeg synes, det er et glimrende udtryk. For det. Er der noget, som mange trods alt kan sige, det ved vi, hvad jeg er, så er det vel det ord? Jamen, det er der ingen, der ved, hvad jeg er. Og der er sgu mange, der ved det. Jo, det er begreber, men de er ikke præcist. De ved ikke, hvad de snakker om med fædrelandskærlighed. For mange mennesker er fædrelandskærlighed lige så ofte en negation, nemlig et had til nogle andre. Det kan være til tyskerne, og ja, det kan sgu være til jøder, og det kan være til dem over i Jylland, ja. Hvis vi endelig skal være helt konsekvente. Det kan være til de fattige, det kan være til de rige. Altså fædrelandskærlighed er ikke nogen ukompromitteret følelse. Sådan vil jeg sige det. Der er for meget i den, der er for meget, der belaster den. Nå ja, ja, det er der nok, ja. Ja. Altså traditionen, altså ret med traditionen, det hedder din borgmester, du ved med den titel. det faldt mig lige ind i hovedet, at du har skrevet en bog, der hedder Rand med traditioner. Ja, ja, det var nu en rigtig forlagstitel, det er det, jeg må sige. Men derfor er det nu meget dækkende i og for sig, hvad bogen sådan indeholder. Men tænk på noget helt andet der, med hensyn til det, vi snakkede om før, med den provokerende holdning, som jeg synes er meget interessant. Det er, at der er mange mennesker, der synes, at føler kunstneren provokerende, fordi han... De synes, at han klæder livet af, og han gør det nøgent og ubehageligt, siger man overkøbet. Ja. Men hænger det ikke sammen med, at virkeligheden føles ubehagelig for de fleste mennesker? Altså, hvis de ikke har drømmen om at flygte væk fra virkeligheden, så kan de ikke rigtig holde virkeligheden ud. Nej, det er rigtigt. Og der mener jeg, altså, at poppen gør sin meget skade, har en meget skadelig indflydelse, i det den får folk til at anse virkelighedsflugten som det væsentlige.
Hvorimod, altså jeg påstår, at virkeligheden simpelthen er noget af det pragtfuldste, der findes. Den er smuk, direkte smuk. Jeg synes for eksempel, Jes Ørns bog, det er, du kender noget til ham. Hans digte, som foregår på Pessoir og sådan nogle steder. Jeg synes sgu, de er kønne, fordi Pessoir er sådan et underligt underkendt område, hvor man ikke sådan... Man kan ikke se det ejendommelige skønhed. Men folk siger, at det er ubehageligt, og det kan jeg ikke indse. Det er virkelig meget sjovt, det her. At du netop siger det på den måde der, fordi det er jo netop det, at du kalkulerer, når du nu siger det der, at du synes, det er smukt, det der, han, altså hele det der tema, der hedder Pessoir, ikke? Ja. Eller lokum, hvad du vil, ikke? Ja. Så er det altså det, at man siger, er man helt sikker på, at du i dit valg af tema der, altså er fri for at rive ned, som man ville tro ud fra en ganske konventionel, lad os sige, et ganske konventionelt borgerlig institut, hvad fanden skriver om det, hvor skriver de om Borgsen Bede, ikke? Det går vi i 1890, ikke? Ja. Så har det været stadig, du siger, væk med Rosenbed, ud til højre, spark det væk, træd blomsterne ned, ikke? Ja, det behøver man. Det ville nogen have gjort, ikke? Ja. Men så tror jeg, altså, at du er kommet over på den anden hjørne og siger, okay, det er der, sådan er det. Ja. Og det er en verden, det er altså noget, det er noget. Det er til stede. Som ikke bare behøver bruge som at kaste peber i øjnene, ikke? Nej. Ja, det er svært væsentligt. Der er fortælling af en anekdote om Edvard Munch, at han skulle flytte, og så havde han en hest. Det var dengang, han malede heste uafbrudt. Og så havde han en hest, og så spørger hans husbestyrer inden, den nu skulle flytte, hvad skal vi stille op med den her hest? Og så siger han selv, den er sgu helt udmalet. Og det er netop sagen netop med Rosenbedet. Det er udmalet, altså, eller udskrevet. Ligesådan som PH netop siger om Goethe. Den unge værters kærlighed, så der. Disse følelser er beskrevet. I dag vil jeg skrive ud fra de følelser der, og deres klichéer, eller deres verden. Så vil det blive en stor kliché, det vil blive pop. Det vil sige, at man skal søge det, at vi kalder en ekvivalens til tingene. Ja, netop. Det vil sige, at altså, noget, der synes ligner en anden, kan være milevidt fra hinanden, og noget, der overhovedet ikke ligner en anden, kan have et åndeligt fællesskab og et åndeligt meddelesmiddel, der er meget afhængig af hinanden og er faktisk det samme. Ja, ja. Og det går på tværs af progressionen også. Ja. Det er meget væsentligt, tror jeg. Hvad med politik, altså, interesserer det? Ja, der er jo det, at man jo altid vil være noget til venstre som kunstner. Hvorfor? Det tror jeg, de fleste kunstnere er undtagen. Ja, det er jeg kender. Jørgen Jo, men det ligger i selve, jeg tror, at hvert barn starter med at være venstreorienteret. Altså i virkeligheden er hvert barn revolutioneret. I det et barn fødes ind i tilværelsen, så vil det... af naturen, for nu tager jeg et rigtig stort dumt ord, af naturen anfægte den givne orden. Et barn anvender tingene på en utraditionel, på en revolutionær måde. Et barn tager en sten og siger, denne sten er en hest. Ikke? Jo, jo. Og drengen, der er kommet i puberteten, siger, denne sten er en sten. Og manden, der er gammel, han siger, denne sten er Danmark, for eksempel. Ikke? Altså, når det er senil? Ja, altså, det er sådan, når det er helt, når det er helt stivner, når, ikke? Når, ja, så når verden helt stivner, så må Danmark ikke røre, så du må ikke flytte sin sten, vel? Mens barnet endnu kan fantasere med stenene. For barnet er altså virkelig revolutioneret. Det har, ja gud, det har jo en fabelagtig evne til at vinde op og ned på tingene. Det er en kunstner, du har opdaget i dag, ikke? Ja. Eller det har han altid vidst. Ja, men du, det der med venstre, hvad er det egentlig for noget? Ja, altså venstre... Man siger nok, at det er de små i samfundet osv. Men det kan jo diskuteres, hvem der er de små. Men det er i hvert fald en anfægtelse af den givne samfundsorden. Og så siger man, at den står til venstre. Dermed højre, det er et dårligt begreb i og for sig, men dermed højre altid vil bevare den bestående samfundsordning. Eller måske ovenkøbet accentuere den yderligere. Ikke? Ja, det synspunkt, det er altså det vil du gerne befri for den ideologiske og politiske fairness i form. Ja. Det er nemlig et vanskeligt punkt, fordi det er, altså, det er også en livs... Det er en holdning, ikke? Ja, jeg hader jo at livsholdning, fordi jeg kan... Altså, sådan noget med holdning, så er der et form for tyranni i det overfor omverdenen. Ja. Er der ikke det? Jo, men så du sagde for eksempel... Altså, i mit tilfælde, for eksempel... Det, men du har da ikke nogen livsholdning? Nej, det har jeg ikke. Jeg har ikke... Så har jeg ikke forstået... Så har jeg forstået det forkert, hvis... Ja. Nej, men man kan sige, at jeg har en holdning til mig selv. Har du det? Ja, det ved jeg sgu heller ikke, om jeg har. Men jeg har en holdning. Ja, du sagde det. Jeg har en holdning, hvad skal vi sige, jeg har den holdning, at jeg, det er igen min gamle kæphest, altså virkeligheden er sgu interessant nok, men altså alle institutioner og sådan noget, de ændrer jo virkeligheden. For eksempel tager militæret, ikke? De ændrer virkeligheden af helvede til, ikke? Jeg siger, at nogen er over andre, og nogen er mere værdifulde, og det ender med en helt op i en spids, hvor der sidder en general.
Det er efter min mening, altså at anfægte det, er selvfølgelig revolutionært, fordi sådan har mennesket gjort gennem årtusinder, ikke? Jo, jo. Haft denne militære pyramide. At anfægte det, er jo revolutionært. Men det der med holdning, kan man sige det sådan, at holdningen bare består i, at man ikke vil yde nogen skade på omverdenen? Ja, det bliver man jo samtidig nødt til. Ja, så må det accepteres. Ja. Så må det accepteres, ja. Hvor længe har du skrevet sådan en bog, for eksempel? Ja, selve nedskrivningsprocessen tager jo ikke så lang tid. Fordi jeg skriver ret hurtigt, men det tager jo fandens lang tid alligevel. Jeg skriver meget ofte om en 3-4 gange, og går meget længe svanger. Og... Ja, det forstår jeg, men altså det, man skriver om, det kender jeg ikke noget til. Når det står der, så står det der. Nå. Men måske er det måske også en vest over til. Jamen, jeg aner ikke, hvad jeg vil hen til at begynde med. Det vil jeg heller ikke. Jeg sætter mig bare ned og skriver lidt. Spiller du ikke sådan bare lidt? Og så? Jo. Du siger, så kommer der et eller andet. Der er kommer, noget ja, her. Ja, ja, jo, jo. Men jeg har også... Er du tilfreds med det, du laver? Ja, det er jeg sgu. Er det det? Ja, det er jeg sgu. Ja, for fanden gud så. Men jeg lader mærke til, når det skal. Jeg har lavet en model for, hvordan jeg skulle lave et stykke, ikke? Ja. Og så bliver det altid ødelagt, når jeg sætter mig ned. Ja. Blikket i sprængt. Ja. Det er altså en psykologisk forudsætning for at lave noget. Ja. At det er ødelagt, det jeg tænker på. Ja. Har du det samme måde? Ja, men, rent filosofisk, så er det jo simpelthen kunsten. Ikke? Altså kunsten sprænger altid det vedtagende, ikke? Jo, det er rigtigt. Og det er sgu ens forbandet pligt, fandme, at anfægte alt, hvad der er. Alt, hvad de siger, høvederne, alle autoriteterne. Hvis de siger, at mennesker skal leve sammen på den og den måde, eller vi skal være de, eller vi skal være der, så vil jeg sgu også anfægte det. Hvis du lige altså i Sovjetunionen der, eller kommunistisk land, ikke? Ja. Så kan man forstå, så fik du at vide nogle gange, hvad du skulle gøre, ikke? Er det, får man ikke det at vide, når man skal foretage sig nogle gange af staten? Jo, det får vi også. Er det rigtigt? Det får vi også. Hvordan får vi det at vide? Hvad er forskellen? Ja, forskellen er jo selvfølgelig. Der er en forskel, det må vi jo erkende. Men altså, jeg tror, men det er bare det med det venstreorienterede, jeg kommer tilbage til. Ja, men jeg tror, vi er fuldstændig, er vi uden pres her i landet? Det er en gammel. Ja, vi er det indirekte pres, det er det direkte vel. Kan man sige det sådan? Ja. Det kan man godt. Så er der spørgsmål, hvad man... Men, det er vores kære radio, for eksempel. Tror du, de vil tage, hvad vi kan finde på? En opera med indlagt striptease, for eksempel. Hvis nu du skulle tjene dit formål, ja. Så vil du møde Pastor Olsen. Og, ja, så vil han komme med det. Ja. Han sagde nemlig, at det var harmløst på dem. Så er han så ukristelig, han er. Ja. Jeg kender ikke det så ukristelig som den præst. Han sagde, Jesus har da sgu aldrig stået og vogtet på vores tissemænd på den måde, der, som han gør. Det er da underligt noget. Altså, er kirken reduceret til sædelspolitik, så har den skuderende overskrevet i sin egen dødsdom. Ja, kan jeg få, altså herude kan jeg få syd, hvis nok en sydafrikansk sender, eller program 2 kan jeg ikke få, program 3 kan jeg få, det er ikke så mærkeligt. Nå, men jeg kan få altså en sydafrikansk sender. Og har så opbrugt alt det rødne kød. Og om vores specielle Sørensen stod der bare, at han havde rødbrudne sorte pletter, og fandt i Afrika, men han findes også andre steder. Program 3, Danmarks Musikradio. Danmarks Radio, program 4. Når jeg ser på skønne blomster, dukker svunde minder frem om den gamle, milde gartner i mit fjerne barndomshjem. Jeg skal aldrig glemme denne dybe, rene stemme. Jeg har elsket den en gang, og jeg lyttede, når han
sang. Kulturdebatten. Plante smil og plante solskin, plante sang i alle sind. Skabe hverdag om til fest og lukke lys og glæde ind. Smil og sang og mange blomster, groet frem af havens jord, fra de høje grønne... Vi bringer nu et essay om gødskningens importance for hortikulturen. Staldgødning består af kolon. Husdyrenes faste og flydende udtømmelser, komma, og inden... Fuld kraft frem. Ja, fuld kraft frem. Der er der for søvende. Nej, nu går det sgu galt det her. Staldgødning består af kolon. Husdyrenes faste og flydende udtømmelser... Nej, hold da ikke. Staldgødning består af kolon. Husdyrenes faste og flydende udtømmelser. Kom og inder... Kom ind. Hallo, jeg kan sgu ikke klare det mere. Det er helt af helvede til med det her. Det kommer ikke med på bånd. Det kommer, jeg kan jo sidde og høre det her i mikrofonen, for fanden. Det kommer ja, med ud. Det gælder ikke selve udsendelsen. Det gælder ikke selve udsendelsen. Så jeg kan ikke høre det. Jeg sidder her, for fanden, jeg tror, for satan står til den ikke her. Kom nu, jeg kan sætte. Staldgødning består af kolon. Husdyrenes faste og flydende udtømmelser. Og indeholder ret tungt omsættelige former af plantenæringsstofferne. Nej, nu må de holde op. Nu er jeg færdig. Lad vent, for fanden! Eller en af de andre. Jeg er lige glad. Jeg vil ikke finde mig i det her mere. Og færdig, lad vent, for satan! Staldgødning består... Staldgødning består af husdyrenes faste og flydende udtømmelser, og indeholder ret tungt omsættelige former af plantenæringsstofferne. Den faste staldgødning er ren iblandet en ret stor del halm eller tørvestrøgelse i stalden, og kan derfor variere både kommer med indholdet kommer af dette og med fodens art kommer. Og se, altså, er det ikke er let at... Det er ikke let at få... Nej, det er... Hold op med det, pjat. Nu må det være. Staldgødning består af husdyrenes faste kommer og semikoloner og flydende udtømmelser og kommer og semikoloner og indeholder ret tungt omsættelige former af kommer og semikoloner plan af hvad sommer kommer og semikoloner. Den faste kolde staldstørke er rent, men at ses hot. En ret stor del halm eller tørvestrøg til kommer og semikoloner og punktum og semikoloner, og der er ret til at vente både indholdet. Den består af husdyrenes faste komma og flydende udtømmelser og semikolon. Og indeholder ret tungt omsættelige former af for planestoffer. Den første største der er stærkt af der i ringer og balancerer. Jeg battet så med stor halm eller tørvestrøgelse, så jeg tager. Man ser så, at det ikke er sådan, jeg forstår, at bestemmer, så det er sådan, nu skal du være,